Queen, hvad hedder Chaka? Queen, et eller andet. Tak. Tak. Helt fra på 7-8. Og her igen og vende kvart. Og på Silla. 1, 2, 3, hold, 5, 6, 7, hold tilbage, klap. Og sidste step. Hvad siger I til det? Hvad? Nej, det er ikke sikkert. Musik eller en mere? Nå, det er Tom & Hope. Mini Tines dans. Gå frem på højre og venstre og højre og sparke på 7, 8, 1, 2, 3. Og tilbage. Højre vejen. Og rolling vejen. Frem og klap og tilbage og tilbage og frem. To paddle turns og dash box. Okay. You're talking with your eyes, speaking with your smile. Your heart is beating poetry so fine. I know exactly what you're feeling, and you know what I want. We understand each other.